Kom så! Odo, han er allerede begyndt at græsse. Han har ikke forstået, at han simpelthen skal videre i teksten. Tænk, hvis man ikke fik mere. Det ville være en skæbne værre end døden. Ja, de kaster sig bare over maden nu. De kan slet ikke vente. Har de prøvet det? Går det løs? Ja, det så jeg godt. Hov, lille ven. Du er strandet. Nå, I var her ikke i går, jo, Frank, så? Der var de fuldstændig op at køre. Hvad? Ja, Selina var her der. Ja, hun havde fået lov til at tage herud i stedet for. Jo, det kommer de sidste her. Nå, sker jo noget her. Oh. Nej. Jeg har lavet bukspring. Jeg tænker, jeg vil tage de sidste her. Kom så her, små heste. Ja, kom så. Woo! Free Willy! Der er der alle dem, der har sovet i timen, der stod oppe i den anden ende der. Jeg har ikke rigtig fattet, hvad der ramte. De troede, de skulle lukkes ud i den anden ende. Der kom nogen, så de bare gået derned. Jeg til hopperne, det er meget spændende i går der, så kunne de hverken